selvom det er kunstige kanaler, så har det virkelig fået den værdi. Hvis man ser op ved KUA, hvor der er en trappe lige ned til Universitetskanalen deroppe, som de studerende bruger rigtig meget om sommeren, både om eftermiddagen til en fredagsøl eller på andre tider. Det er jo sådan en afvejning igen af, hvad er det for nogle aktiviteter, man gerne vil have, og hvad er det for et udseende, man gerne vil have, kanalerne har. Og det er jo bymæssige kanaler, så derfor skal der vel også være mulighed for at lave lidt sjov på det. Det er jo ikke fordi, at vandlag ikke vil have, at vandet bliver brugt. Det er tværtimod. Og vandlag støtter også forskellige arrangementer med vandet. Og vandlag har blandt andet investeret i et antal både, som beboerne kan låne kvitterfrit. Grunden til, at vi ikke vil have, at man går på bunden eller på en eller anden måde beskadiger det er mest af hensyn til planterne. Og det er også noget med at mudre op, ikke? Altså hvis der kommer sådan en hær af folk igennem kanalerne, så vil det kunne blive mudret op, ikke? Og det vil se grimt ud, ikke? Med hensyn til fiskeriet i kanalerne, jeg tror ikke, at man sådan fra vandlagets bestyrelsesside har en klar holdning til, at fiskeri er alt det onde i verden, men man vil jo også gerne have, at de fisk, der er i kanalerne, de bliver i kanalerne. Fordi det er sådan en balance jo imellem den biologi, der er, og der indgår fiskene jo som en del af det. Og derfor så er det jo ærgerligt, at de bliver, om jeg så må sige, fisket op af kanalerne, og der til sidst ikke er nogen. Når man sammenligner med resten af København, så kan man sige, der har man også søerne. Men søerne inde i København, de modtager jo vand fra vandløb, der kommer nordfra. Hvorimod at i Ørestad, der har vi jo ikke noget vand, der løber til. Vi må ligesom selv danne det vand, der kommer. Og det er jo så regnvandet fra alle tagene og fra ikke trafikerede arealer, som løber til vores kanaler. I Ørestad er det sådan, at vi nu har solgt mere end 50% af al byggeretten. Vi har bygget næsten 80% af kanalerne, selvom vi kun har bygget omkring 35-40% af bygningerne. Og det er jo en af de svære ting, kan man sige, når kanalerne skal bruges til at tage al regnvand fra tagene. Så er man nødt til at have hele kanalsystemet, altså hele kanallængder i de enkelte bykvarterer, inden man begynder at bygge husene. For at kunne sikre, at når husene er færdige, så er kanalen klar til at modtage vandet.